vil gerne fortælle historien om afstanden fra punktet til planen. Det var en mørk og stormfuld aften, og planen, eller ligningen til planen, ser således ud, og punktet ser således ud. Vi vil nu bevise afstanden fra P1 til R ved denne ligning. P1 til R er parallel med normalvektoren. Det vil sige, at vektoren P0 og Q er positionen af vektor. Vektoren P0 til P1 på normalvektoren. Videre, det er P0 er P1 og Q danner et rektangel, da alle vinklerne er rette. Længden P0 Q er lig med R P1, som er den længde, vi søger. Vi kan nu finde den søgte afstand ved positionen af vektor P0 Q af vektor P0 P1 på normalvektoren. Af det ved vi om projektioner, kan vi få vektoren P0 Q, længden af vektoren P0 Q, den er lig med normalvektoren gange vektoren P0 P1 divideret med længden af normalvektoren i anden gange normalvektoren. Længden af et tal gange en vektor er det samme som den numeriske værdi af tallet gange med længden af vektoren. Derfor kan vi fjerne ved længden af normalvektoren i anden, fordi at det går ud med den anden længde af normalvektoren. Så går den ud med nævneren. Vi får dermed ved indsættelse af ligningen for planen for oven i her, og vi indsætter ligningen for normalvektoren. Det skyldes, at normalvektoren hedder a, b, c, og vektoren af P0 P1 er lig med x1 y1, z1. Og hermed er afstanden fra punktet til planen bevist.